Hej og velkommen til den her video. Det her det er ikke Fortnite, det er ikke CSGO, det er simpelthen GTA. Og det spiller mig nu for lidt. Vi lollede sådan lidt rundt, og så senere der spiller vi noget heist, som jeg også tænker, det kunne også være, jeg kommer til at uploade det. Men ja, det første her, vi flår lidt rundt, leger i nogle butikker og nakker folk. Vi havde det også meget, det var meget grineren. Langt siden jeg spillede sådan GTA, sådan ja. Yeah. Så spiller jeg også lidt noget GTA med Dengo og Kovates og Værsinger. Det er så lang tid siden, vi gjorde det sidst. Det er jeg ikke optaget. Men jeg tænker, om jeg måske skal optage det fremover. Det må vi lige se på, hvordan der ledes. Ja. For det er faktisk meget sjovt at spille det her. Så ja. Jeg spiller med Nufi i dag, og det får jeg nogle clips af her. Jeg skal bare load. Hvad hedder det? Story mode op først. Nå, ja. For en eller anden. Der er så mange som små børn, der er virkelig toxic. Og bare går og nakker hinanden hele tiden. Det er du sikkert også en. Du kan også godt lide at gå og nakke folk, kan du ikke? Ja. Yeah. Ja, jeg tænkte nok. Det er lige dig. Mr. Take the L. Jeg tænkte nok. Jeg synes, det er sjovt at dræbe folk. Altså, jeg synes, det er jeg er som regel venlig. Men hvis der er sådan nogen, der dræber mig, så gør jeg så alt i min magt for at de rage quitter serveren. Så stopper jeg ikke til de sure. Hvis de først starter, så får de igen. Kan du ikke lige invitere mig igen, for jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kan join. Jeg har ikke haft mine biler i 2 år, tror jeg. Fordi de bare ligger derinde, det der, hvad hedder det? Jeg var måske hente med politiet. Nå, du bare ringe. Ja, nej, de er også blevet taget af politiet, ja. Nå, okay. Jeg kommer så lige og lander her. Fuck. Ja, jeg prøver. Så jeg går bare ud af den der lejlighed, jeg bor i, og bare stjæler en hej! What the fuck? Hvad er det der? Det er sådan en, man kan flyve og hoppe i og sådan noget. Men det er ikke der, jeg går ud. Nej, det er sådan, at du går ud. Tør du godt køre med mig, Nufi? Jeg er faktisk lidt af base til den her. Jeg går i hvert fald langsomt. Men jeg kan stadig ikke trykke E og komme ind. Hvorfor er det F? Det er fordi, det er det i GTA. Er du klar? Mm. Yeet! Og så er jeg klar på, at jeg får det. Så det er ikke sådan en rigtig flyvebil, det er mere bare sådan en hoppe? Ja, det er sådan en. Jeg tror, vi har brugt den i race før. Den er rigtig svær at styre. Men ja, det er sådan, man kan hoppe, og så kan man boost. Jeg har også sådan en flyvebil. Hvis den lige gider vende rundt, det kunne være rigtig rart. Jeg er så utroligt, den ikke springer i luften. Får du at få boostet igen her? Nej, den skal være nede på jorden. Nå, men skal. Okay. Fordi ellers kunne man jo bare ligesom, hvad hedder, med de her quadbikes eller. Det er rigtigt. Oh. Fanden, det smuk parkering. Det er jo, altså. Men hvilken som helst andet en anden bil, vil det her jo være lort. Det er faktisk rigtigt. Lige med den her er det jo faktisk okay. Det er rigtigt. Vi laver lige en. Kan vi lave en salt? Det kan jeg ikke finde ud af. Åh, shit. Jeg tror jeg på tydel. Åh, shit. Nej. Okay, det er meget godt klaret, det der kønne. Land den. Nå, du var tre. Ja, det var faktisk tæt. Jeg troede heller ikke, det var tæt. Jeg vidste heller ikke, hvad det der var. Dårlig grafik. Grafik. Sådan der. Ej, jeg har faktisk mange mærkelige biler. Jeg har sådan en, man kan flyve i. Men den er lidt sjovere. Bor du så også et vanvittigt sted? Nej, jeg har sådan en normal lejlighed. Jeg har lidt forskelligt faktisk. Så har jeg sådan en arcade, hvor man kan lave heist, og så har jeg et penthouse. Ja, penthouse, det er faktisk lækkert. Der kan vi lige tage over. Lige smuk landing her. Og så lander du lige foran banken. Bum. Det er mit office det her. Velkommen til. Vi kører. Hele banken er bare. Altså, skal vi se hvor hurtigt jeg kører, når jeg lige booster her. Nej, jeg kan ikke se noget. Det er nu kører jeg faktisk 0 lige nu. Det gør jeg nu. Og 160 tror jeg kommer på. Åh, shit. Jeg kan ikke. Ja, jeg tror jeg first person, det har aldrig været stor fan af. Man kan sådan spinne på sådan en sådan et hjul. Som er gratis hver en gang om dagen. Skyder nogen her. Det er det første du tænker på. Det tror jeg ikke sker noget ved. Vi kan teste. Halløj, hvorfor er den bil? Det er fordi du styrer den. Det sker der ingenting med. Vent, han inviteres indenfor. Wait, what? Du har lige skudt ham. Altså, jeg gjorde ingenting. Jeg gik ikke fremad, så han er ikke. Jeg gik bare på et cinematic. Han er ikke på min skærm. Han tog mig indenfor. Nå, okay, det mærker han er død faktisk. Nå, jeg står herinde og venter på dig. Det er mig, der står herinde og venter på. Cleaning service har jeg lige bestilt. Okay. Jeg bliver da gjort rent i min lejlighed. Er ikke bare flot? Hej, hvor er du? Jeg er lige bag dig. Kan du ikke se mig? Hej. Så her. Kan du lige min cover her? Jeg vil gerne lige have. Hvordan tager jeg den her? Kan jeg tage den her hat af? Penthouse management. Yes. Sådan. Nu har jeg inviteret dig. Men kan jeg stå og provokere mig ved at gå ind i ham? Det tror jeg ikke. Okay. Dapper ham der? Ja, det gør han. Det er derfor, jeg købte ham. Han er ikke flot. Kan jeg slå? Nej. Det kan du ikke. Skal vi lige have en rundvisning her? Jeg kan ikke finde rundt selv. Tror jeg ikke.
Herinde er det, er... er det kæmpestort? Ja, det er faktisk ret stort. Herinde er der gæsteværelse. Nej, det er mit. Er det mit værelse? Det ved jeg faktisk ikke. Og en garderobe. Okay, vi har lige et spørgsmål. Ja. Kan man slå hinanden herinde? Nej, det kan du heller ikke. Heller ikke her. Så er der et garderobe. Hvad laver den woofer der? Det er også, det er sådan udstoppet. Det er den, jeg har købt. Udstoppet? Jeg tror ikke, den er udstoppet. Nej, det er nok heller ikke. Den er forsølet. Jeg tror aldrig, den har været. Den tror jeg heller ikke. Kan du lige min hjort, der ryger en cigaret? Den er... Er det en cigaret, han ryger? Det går ikke en cigaret, men det er et eller andet... Åh, det er en cigaret. Er det en cigaret? Okay. Så er der en lounge her, og noget... Det er mit værelse, tror jeg. Ja, det er mit værelse her. Og så er der toilet her, tror jeg. Ja. Øj, okay. Ja, det er fancy, det er det. One suite? Det er det simpelthen. Det er jo et penthouse. Ja. Kan jeg tage et bad? Det kan faktisk godt, at du kan have noget, det ved jeg ikke. Kan jeg slå i badet? det er bare det eneste spørgsmål. Hvor kan jeg slå hende? Hvor kan jeg slå? Kan jeg skyde herinde? Og der er en, der twerker. Og så... Ja. Kan jeg spanke Nej, det kan du heller ikke. Så har jeg, det ved jeg ikke lige, hvad det er, et kontor, tror jeg, måske. Og så har jeg... jeg har personale. Hvor meget kostede det her? Vent. Et par millioner, tror jeg. Jeg kan ikke lige huske det. Mange. Hende kan du heller ikke spanke. Desværre. Så har jeg sådan en private dealer her. Vent, hvad stod der her? Vent lige. Jeg kan trykke E her. Nå, du kan blive fuld. Ej, det bliver rigtig godt. Jeg kan godt løbe lige stille. Okay, skide godt. Hvad er der herinde? Det kan jeg ikke huske. Der er en hjemmebiograf nu, vi. Vent, jeg ligner en, der er ved at kaste op. Jeg prøver altså lige hurtigt at se, om jeg kan presse den lige en gang mere og se, hvad det bliver til. Wow. Welcome to my movie theater. Hvad er det, nice? Kan du lige med lampe? Vent. De løber også bare. Eller går. Men what? Kan du lige min lamp? Hvad er det nice? Ja, det er meget flot faktisk, synes jeg. Hvad er det nice? Ja, jeg synes, den sådan er lidt bølget, er den ikke? Jo, lige lidt. Jo, det er noget, der følger med. Sådan en effekt. Så har jeg en bar. Jeg ved ikke, om nice. Kan man få mere drikke her faktisk? Det går være. Order a drink. Lige vodka shot. Det er gratis. Det er whisky også. Så er noget champagne, der koster 150.000. Det går, at jeg ikke lige skal have det. Kunne det være the biggest of spender? Ah, har vi en et hot tub her nu? Du har simpelthen også en en okay. Oj. Quick dress. Ja, så har jeg en frisør. Vent, jeg ved ikke engang hvordan mit badetøj ser ud. Det er bare sådan, jeg ved ikke om kan man skifte badetøj. Det ved jeg faktisk ikke om man kan. Det tror jeg godt. Altså det er sådan lidt kinky han står herude bare holder øje med os. Ja, lidt måske. Så har jeg en tran, tror jeg. Jeg ved ikke om det er en tran. Den der fugle der. Er det ikke en tran? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke fugleekspert. Nej, det er sgu da ikke. Jeg tror, det var umiddelbart... Hvad er der herinde? Jeg ved ikke, om det var det. Hvad er der herinde? Der er også toilet. You can never get out. Oh, shit. Jeg tror, det var sådan det umiddelbart. Vent, hvordan kom du ud? Jamen, det er, jeg brugte døren selvfølgelig. Jamen, jeg pressede på døren. Så du ikke kunne komme ud, men du kom ud alligevel. Nå, på den måde, det ved jeg ikke. Du ligner en, der hygger dig derovre. Du ligner en, der hygger dig. Ja, jeg kigger der bare. Jeg observerer bare lige i rummet. Hvad er der herinde? Det er mit kontor, det her, Nufi. Jeg fandt mit kontor. Her kan man slå folk. Jeg testede lige, jeg får politi efter mig. Fuck. Det tror du var din lejlighed. Ja, men det er ikke... Tavseressen, den er fælles. Okay. Burde den ikke være Big Spender, hvis man bor her? Jo, jamen, de er ikke sådan vanvittigt mange penge. Men vi låner det lige lidt. Det er bare lige et banklån. What the fuck? Hun er ved at ryge ud over. Hvad fuck er det der? Det er sådan en pistol, der bare skyder ting op i luften. Også chaufføren. Som ikke hedder chauffør, som hedder en pilot. I got you, my homie. Well, nice. Og måske overkill. Ja, lige lidt. Kan du se ham her nu? Kan du se ham? Ja. Det var anti-Klaus. Jeg tror faktisk, han flyver lidt mere. Men de dør bare instant, eller hvad? Ja, åbenbart. Den kan også sådan påvirke køret. Kan jeg ramme helikopteren? Nej, okay, han er blevet rimelig meget. Så jeg rammer helikopteren også. Whee! Helikopteren danser. You are dead, my friend. My helikopter friend. Oh, shit. Jeg sender dem lige en gave. Farvelgave. Der kommer en. Nu kommer der også de der SWAT-vogne der. den er sjov, den her. Nej, nu kommer de, Nufi. Gønne, we have to go. Shit. Ej, det er voldsomt, synes jeg. Gønne? Ja? Kom til mig. Okay, de har taget mit køretøj, Nufi.
Det er godt. For jeg har fået fundet et. Nu er vi jo klar til, hvordan jeg lige kommer over det hegn her. Er du klar? Pis. Fuck. Ingen mere. Der er så du. Du dør. Nej! Ej, det er jo lige ved det der. Gør det! Okay, jeg hopper over. Jeg kommer. Kan jeg komme igennem det her? Nej. Det var nej. Så umiddelbart er jeg jo død. Ja, lidt. Det er mig, der mangler døren, kan man sige. Det var ikke et våben, det der. Var det dig, der skød en flærkon? Ja, det var ikke lige et våben. Bander. Ja, nu skal vi lige have. Oh, hit it. Ej, det er ikke bander, det er politi. Det er vores great bander, Nufi. Wow. Og så lige ud her. Kører den her over. Så er vi ude. Så er der lige tre i vejen. Der er tre. Det er midt om både i Fortnite her. Der er altid tre i vejen. Man kan ikke dreje mere. Jeg tror, vi mangler et hjul. Vi har faktisk mistet venstre forhjul. Det har vi. Det er nok derfor. Åh, vi tager en ny politibil, kønne. Okay. Dræb dem. Dø dem. Ja, de er lidt for tæt på. Jeg nakker den en. Go. Nej, og så er man så. Vi sad en hver. Jeg stod med en shotgun lige sådan her. Ej, du er måske ikke så kalkuleret, at vi tager hver sin politibil. Thank you. Job, du lavede ingenting. Skide godt. Har du ikke politiet efter dig? Åbenbart ikke. De ser ikke lige. Det er frokostpause. Ikke mere. Så er det godt, at de ser noget nu. What? Åh, han bliver på! Oi. Det var fuld Happy Wheels, det der. Ja, det var det faktisk. Ja, kan ham det også blive på? Nej. Han bestod ikke testen. Der er yes. De røg. Der røg. Der er et tilbage. Der kun yes. Og det røg lige om lidt. Burde det. Ja, det røg der. Ja. Jeg synes, der er sådan 7 kugler burde være nok til at pumpere. Skrrrrt! Fuck, den er svær at køre i. Prøvede du bare at dreje normalt, eller? Jeg holdt mellemrum inden for at bremse. Okay. Han sover på jobbet, ham der. Kønne, vi skal finde en skydebutik. En skydebutik? Der okay. Er en lige ud. Der er en lige frem, ja. En skydebutik. Skide godt. Og så, jamen, jeg er ikke amerikaner. En våbenhandler. Vil man ikke kalde det? Det er i hvert fald mere rigtigt end en skydebutik. Det tænker jeg. Se her. Ja. Nu skal vi holde den her on lockdown, okay? Ja. Det er vores skydebutik nu. Ja, det er det. Vent. Jeg skal lige hurtigt finde mit valgte våben. Jeg tror, du er død. Det kan også godt være. Lige en af kampen der, så. Jeg er så lidt fast. Kør lige ud. Fik vi ikke politiet efter, så det? Kønne, nu er den jo lukket for helvede. Det er faktisk rigtigt. Vi finder lige en ny skudbutik. Der er mange skudbutikker faktisk. Skudbutik. Ja. Vi kan også bare tage en tøjbutik. Det kan vi også. This way. That way. Og er det ikke herinde, man kan få med logo på? Er du for hvad? At man kan få tøj med sit logo på? Jeg havde en Nuffy logo på min trøje på et tidspunkt. Jamen det kan jeg godt huske, du havde. Men jeg ved ikke, hvordan man får det. Så vi skal bruge noget til at åbne den med sådan en side. Vi kan være derinde uden at... Det er selvfølgelig også fair nok at gøre. Bare lige skyd. Nej, det fungerer ikke. Det går, vi lige skal have... Jo, men dørene er åbne nu. Jamen, vi kan ikke tage våben fra mig ind, kan vi? Nej, men jeg kan skyde ind. Det er rigtigt, nu kan vi. Sådan, skide godt. Det er faktisk mærkeligt, at... Ej, hun bløder meget. Det var, hvorfor får vi ikke politiet af altså det? Efter? Jeg har fået politiet efter. Nå, okay. Så jeg kører lige den her ind, og lige er en barrikade. Okay, god idé. What, det er så mærkeligt, som vi skal. Fuck, den skøter rundt den bil der. Nå, okay, skide godt. Nu kan jeg købe noget tøj nu, Uffi. Men jeg mister politiet lige nu. Det er fordi, de kan ikke finde os. Vi er rigtig godt gemt. Oh. Der var en... Jeg ser dig. Jeg har udlagt barrikaden. Man kan ikke skyde ud igennem det her. Hvorfor kan man ikke det? Det kan man godt. Jeg kan bare ikke ramme. Fordi du bare vinder skæve, mand. Jeg kan ikke ramme noget, simpelthen. Det er derfor, du er. Det ved jeg ikke. Men hvordan er det, man sætter sig ned sådan... Sådan gemmer sig? Q. Hvis man tænker på, at den der butik ikke er sådan vanvittigt pæn, så er det meget godt glas, de har. Ja, det er god sikkerhed. Det er det altså. Skal vi lige teste her. Ja, det sker ingenting. Vildt nok, du ikke døde det der egentlig. Skal vi lige se, hvor tæt jeg kan stå på? Jeg brænder. Nej, jeg brænder ikke mere. Da, de kommer close nu. Det føles lidt ligesom sådan noget Plants vs. Zombies. det er en shotgun. Ja, nice. Det skal han ikke have lov til. Har den der jo endelig skud egentlig? Ja.
op en atomize. Okay, den kommer op. Den kommer fra himlen, Nuffy. Kan I lige lade med det? Jeg er død. Vent, ham der, han tror, han kan skyde igennem glas. Det kan du ikke, mate. Jeg er død, muligvis. Jeg ved ikke, hvem ham der er. Det er ham herovre. Åh, shit, jeg vil dø. Forkert knap. Ja, go. Død du igen? Jeg lavede muligvis suicide bombe med en granat. Oh, shit. Okay. Jeg kommer alene her. Hej. Gønne. Ja, han nu. Ja, det var lige før, at jeg skød dig i hovedet, ja. Åh, halløj. Der var sgu en dør. Jeg tror seriøst, vi kan blive ved med det her. Hvis vi sådan virkelig tryhard, tror jeg, vi kan blive ved med det her, indtil vi... Ja, det tror jeg også. Jeg prøver lige at lukke døren. Gønne. Skal vi lige lukke døren? Jeg lukker lige døren. Det er faktisk rigtigt, hvad de siger. You have nowhere to go, men vi har så også taget hele LA's politi ud snart. Det er rigtigt. Jeg er kun én stjerne efter mig nu. Kan de ikke komme ind nu, eller hvad? Fordi det er tårgas. Og det er faktisk en smart idé. Ja. Ja. Jeg har 5 politi efter mig. Det har jeg aldrig prøvet i online. Det har jeg. Jeg har før haft det efter mig i en time. Det er lang tid. Det er faktisk ret lang tid. Jeg mener, at jeg fik en achievement for det. Eller sådan noget. Kommer lige herovre nu. Oh. Hej. De kommer ind nu. Åh, nej. Har du noget, der kan skyde meget? Sådan en kabu? Jeg har den her. Eller den der. Jeg har en minigun. Fly on the wings of love. Det er ligesom, om jeg ikke healer mere end det her. Jeg tror... Healer kun til halv. Ja, det gør man nogle gange. Hvad når du tager snacks eller sådan noget? Du holder skansen. Ja. Der kommer en close. Hvad kunne du godt tænke her i dag? Der var en dør. Okay, hvordan gør jeg det? Okay, jeg kan ikke bruge minigun her. Det er lidt akavet. Det er lidt akavet at stå med minigun der. Jeg døde muligvis igen nu, Fie. De er muligvis inden. Ja. Jamen, jeg holder skansen. Okay, jeg kommer lige om lidt. Altså, jeg kan bare få at bokker i vinduet her. Som ikke er en vindue med en dør. Keep it going. Yes. Keep the party going. Der er virkelig mange bodies. De gemmer sig bare i dem nu. De ligger sig bare nede i... Jeg er ved at dø. Jeg er lige... Hvordan? Okay, den reagerer ikke så meget, når de er døde på eller lignende. Gønne, jeg trykker E. Jeg trykker G. Jamen, jeg siger G. Jeg siger G. Så er det ild. Ja, så kan de altså ikke rigtig komme. Det er bodiesne, der brænder. nej. Og deres venner, der ligger der og dør. Du havde lidt set det. Hvordan har du ellers i dag, Nuffy? Hvad siger du? Hvordan har du så ellers i dag, ud af at du sådan går og smadrer butikker? Ja, går og... Men så har det faktisk ikke godt, Gønne. Jamen, du har været syg, jo. Men det er rigtigt. Jeg tager lige en snack her. Jeg har det ikke så godt, Gønne. Jamen, det er godt. Ej, men man får lidt... Jeg skød lige de der stikkebobs der. Jeg føler, jeg bliver skudt lidt igennem gang imellem. Det er ligesom det her tøj, det ikke er skudsikkert. Jeg har en stikkegranat på en af dem. Det er selvfølgelig uheldigt, det er det der. Det kan jeg godt se. Det er også ligesom, om jeg kan snart ikke se igennem de her ruder mere. Jeg bliver nødt til at kille mig selv. Nej. Og alle andre med. Okay, jeg holder skansen så. Der er jo ret mange politibiler rundt omkring. Ja, der er en god chat, det vil jeg gøre det. Men de må også despawn hele tiden. Ja, jeg tror også, de gør. Jamen, du fik mig lige sikkerhed. Der kom du. Ja, der havde jeg ikke meget håb i til. Ej, det er selvfølgelig uheldigt. Det går ikke, hvis jeg skål, så skifter jeg med. Det var dig! Se, det er en rømmerke. Der så jeg bare lige en person, der kom gående. Det er ikke lige med, det var dig. Er det dig, der vil parkere? Ja, jeg kører den ind i butikken. Jeg kører den. Det virker lidt... Kan du det der? Nu er jeg også politi efter mig. What the fuck? No. Altså, jeg kan godt se det der, når man er død en gang, så er det lidt ligesom, man er fanget i sådan en ond cirkel. Det er sådan en domino-effekt. Så dør man bare flere gange. Ja. Hej. Hej. Du. Okay, hvis jeg bruger den her, ikke? Nej, det skal jeg nok ikke. Men jeg tror ikke, den skader den der faktisk. Er det ikke sådan en firework launcher? Hvad? Var det en firework launcher eller en rocket launcher? Nej, det var en rocket launcher. Okay, for jeg er ret sikker på, at den her ikke skader. Og den her, jeg har, den skader. Okay, den skadede, men det er ikke ret meget, den skadede, den her. Den skadede lidt. Nej, det gjorde den ikke. Han døde, ikke?
Han brænder, men men han døde også af det, vil jeg sige. Gør han det? Okay. Ja, jeg kan ikke se, altså den er bare det er som om når jeg skyder på ham, så det virker som om jeg han slet ikke er der. Okay, det brænder ret meget nu. Ja. Du elsker lidt at se. Det er som at branden spreder sig lige så stille. Kan vi ikke få bilen til at eksplodere egentlig? Vi bare skyde den der på. Det skal ikke komme lidt tættere på her. Nej, hvad gør en pipe bomb? Gynne. Har du noget vand på dig? Nej, det har jeg. Oh, no. Nej. Ja, det er selvfølgelig ret uheldigt. Nej. What, det spredte så meget? Lige pludselig. Det var bare sådan en slange, der var kommet. What the heck? Well. Det kunne ikke blive ved for evigt. Nej, det er rigtig nok. Vi døde også et par gange undervejs, kan man sige, men... Ja, men ikke begge to på samme tid. Nej, det er rigtigt, og det er det, det handler om. Vi overlevede længe. Skal vi lige gå... Jeg går ud med et brag nu, for don't mind me her. Okay, et brag, fordi vi bruger det. Også det, men også fordi jeg lige laver sådan en... Lige vil lukke hen til en politibil med en granat i hånden. Bum! Okay, yes.